Det geologiske kredsløb består af nogle forskellige processer, som er dem, der skaber de kendte bjergarter. Vi arbejder med 2 overordnede inddelinger. Der findes de eksogene processer og de endogene processer. Eksogene processer er processer, der sker på jordens overflade. Processer som erosion, nedbrydning, transport og aflejring. Et eksempel på samlede eksogene processer er dette. Her eroderer klippen på grund af vand, både som regn, men også som et udspring. Vi ser, hvordan det grønne materiale, som er eroderet klippe, bliver transporteret væk og aflejret ude i vandet. Klimaet er altså den primære drivkraft for disse processer. De endogene processer er de processer, der sker under jorden. De endogene processer bestemmes af de pladetektoniske bevægelser. Der er så stort et tryk under overfladen og så høje temperaturer, at der er mulighed for omkrystallisering og opsmeltning til magma. Magma kan hæves op og ud af jorden. Dette sker normalt ved vulkanudbrud, mens diagenese er, når de aflejrede bjergarter ved tryk presses ned i jorden. Magmatiske bjergarter. Smeltede bjergarter under jordoverfladen kaldes for magma, og hvis magma bryder skorpen og derved kommer ud på jordoverfladen, kaldes det lava. En magmatisk bjergart er en bjergart, der dannes, når det smeltede materiale størkner. Størkner magmaen under jordoverfladen, er det en dybbjergart, og hvis lavaen størkner over jordoverfladen, kaldes det en dagbjergart. Størkningen sker ved afkøling, og dette skaber mineralerne i bjergarterne. Sedimentære bjergarter. En sedimentær bjergart er skabt af mange sedimenter, der aflejres samme sted, og der sker derved en overlejring. Flere sedimenter vil lægge sig oven på hinanden. Overlejringens fart og mængde styres af det klima, der findes i det specifikke område. Ved det øgede tryk fra de overlejrede sedimenter på de nederste sedimenter, bliver der udskilt de mineraler, som før har udfyldt hulrummene mellem sedimenterne og inde i sedimenterne. Således skabes sedimentære bjergarter. Metamorfe bjergarter. Når de sedimentære bjergarter overlejres yderligere, udsættes den for endnu højere temperaturer og tryk, da den nu er dybere nede. Når trykket forøges og temperaturen når over 200 grader, vil bjergartens struktur og form ændres, og der dannes nye mineraler eller udskilles mineraler. Dette danner den nye bjergart, som vi så kalder en metamorf, da den har undergået en metamorfproces, altså den førhen beskrevet. Det er tit ved de pladetektoniske grænser, at der er mest geologisk aktivitet. Metamorfe bjergarter skabes af tryk og varme, og det stigende tryk nær de pladetektoniske grænser skaber også højere temperaturer grundet friktionen. Samtidig er der en stor forekomst af magmatisk bjergartsdannelse ved specielt konstruktive og destruktive pladegrænser, da der ved de høje temperaturer sker en større mængde opsmeltning grundet tryk og friktion. Specielt ved konstruktive pladegrænser er der store mængder magmatiske bjergarter.